Ja, vi kørte fra Brønderslev i går, og så skulle vi til Hirtshals med færgen, og så skulle vi sejle i 3 timer, og var det et kvarter? 3 timer og et kvarter, tror jeg. Og det var meget lang tur, synes jeg. Ja. Jeg blev så syg. Og så skulle vi lige køre fra Kristiansand og så til Evje, hvor vi er nu, på sådan en campingplads-agtig noget. Sådan lidt mere sports-agtig adventure-center. Ja, og der kom vi sådan mega sent i går, jeg ved faktisk ikke, hvad klokken var. Sådan cirka 2. Så cirka 2, okay. Og så skulle vi sætte telt op, og så har vi alle sammen sovet ind i et telt. Og så stod vi op i morges og er alle sammen mega friske nu. Og så skal vi til at have morgenmad, så vi kan komme ud og river raft. Vis det til mig. Hvad har vi? Ja, vi har bare vist det hele. Rugbrød. Ja, skal vi vise det hele? Og mere rugbrød. Og mere rugbrød. Okay. Ikke lige sådan. Og så har vi noget, hvad skal man sige, der var? Kakao. Kakao. Og noget mere kakao. Og så har vi noget energidrik. Hvilken smag? Åh, ja. Er den god? Ja, bare hindbær og fersker. Og så har vi æblegrød. Masser af æblegrød. Det smager mega godt. Hvad siger du? Det smager godt. Vi har en fed gruppe med i år. Vi har heldigvis kun én fra Vestimoland. Så det er klart, at Hanna, hun skal bare holdes nede, og så kommer det til at gå helt af sig selv. Nej, men det er en lille god gruppe, vi har 9 stykker afsted. Kører rigtig godt. De er vildt gode til at padle. Jeg har et par stykker, der faldt i vandet, men ingen panik. Ingen, der slår sig. En, der slår sig en lille bitte smule, men han gør hård til det. Men vi skal ud på hike lige om lidt. Skal jo op på en bjergtop, og så tror jeg i morgen, der skal vi tube, og så skal vi stå på riverboard, og så skal vi nok klatre os i morgen. Så det ser vi frem til. Super. Og lige nu så er vandet ved at koge inde ved siden af, så vi skal have noget fantastisk dejligt. Til gangarne. Ja,
Hej. Vi sidder på Landolf Knopken. Og det var sidste dag, hvor vi skulle gå 11 eller 12 km også. Vi har lige bestået et bjerg, så vi er rimelig hardcore. Ja. Med min rygsæk på. Få vabel her og der. Vi kom i mål, og jeg var sådan lidt... Og nu glæder vi os ikke særlig meget til turen ned. Ja. Jeg havde bare en meget... Forhåbentlig går det hurtigt hjem, vejen op. Det var bare lidt kamp, når man havde haft en pause, så hvad så, Marco? Hvad er det, vi laver? Vi er ude at klatre. Er det spændende? Ja. Lige nu kaster vi med sten. Ja. Og så er det fjeld, der er der, vi er ved at klatre på. Ja. Hvor langt var du op? Helt op. Helt op. Marco var altså helt op. Og så har vi Monkey Boy derovre, der er på vej op. Det der, det er vores berømte Monkey Boy. Også kendt som Stefan. Hans navn er bare med i dag, Monkey Boy. Ja. Bare med i dag. Hvad skal vi så bagefter, vi er ude at klatre? Når vi har været ude at klatre, så skal vi højst sandsynligt have noget middagsmad udefra. Og når vi har spist det, så skal vi ud og lave sådan noget tubing. Og for at vide, at vi skal ned i sådan en form for dæk. Glæder du til det? Både og. Hvorfor både og? Fordi jeg ved ikke helt, hvad det er, men jeg er også lidt spændt. Hvor foregår det hen? Jeg går ud fra på floden. På den flod, hvor vi var raftet i går. Så ja. I dag, der var vi ude og rafte, ja. Og det var vildt fedt. Ja. Altså, det var sådan, vi var delt ind to hold, tror jeg. Ja. Ja. Og så skulle vi ud vores båd. Og så var det sådan noget med, at vi skulle først lige sådan instruere os i, hvordan man gjorde selvfølgelig og sådan noget. Ja. Og det gik egentlig fint nok. Og så skulle vi ned ad den her, hvad kalder man det? Det er vandfald. Ned ad floden. Ja. Vi skulle rafte ned ad. Og det var ret sindssygt, faktisk. Det er sådan noget, man skulle bruge, og så skulle man bare holde fast i båden, og så bare sætte sig helt ned. Og du så sådan der på siden af der kanten, så det var sådan rigtig vildt. Og så når man sådan kom ned af de der vandfald nærmest, så skulle du bare sådan dukke dig helt ned, og bare være sådan helt så lille, som du kunne. Og så blev man bare oversprøjtet af vand, og hvis man ikke holdt ordentligt fast, så var man ved at rydde ud i hvert fald. Men der var ikke nogen, der rydde ud der. Og så kommer vi så længere ned ad vandfaldet. Og vi kommer længere hen ad floden. Og så er der sådan et sted, hvor vandet det går ned sådan, og danner sådan en lille mini-vandfald nærmest, hvor det bare sådan hele slynger rundt, ikke også?
Og der skulle vi så ind med alle bådene, der kom, de kom sådan derind, og så blev lige slynget rundt, og så fik vand over os og sådan noget. Og første gang, vi skulle gøre det i min båd, der var jeg ikke helt klar på det. Så jeg holdt ikke ordentligt fast, og jeg ryger bare ud af båden. Så, det var et godt udsyn, jeg fik til det. Jeg sad i den anden båd og kiggede. Altså, jeg tænkte faktisk lige i det øjeblik, jeg ryger ud af båden. Nu dør jeg virkelig. Men det gjorde jeg ikke. De var meget hurtige til at komme ind. Så fik man lige sådan den der åre sådan halet ud, og så bare få fat på den. Og bare sådan blive hævet op af båden og sådan noget. Men jeg vil sige, det var det fedeste for mig. Det var en mega fed oplevelse. Og så når jeg kom ud og blev rørt.